nærmere på cyklister, og nærmere betegnet cyklisters adfærd i større kryds. Og det er fordi, vi sådan lidt har haft nogle formodninger om, at der måske nok skulle være lidt at kigge på, eventuelt noget afledende adfærd, og jeg synes, at det var ret spændende. Så vi valgte en lokation, som var oppe ved krydset ved Nordre Ringgade og Randersvej, fordi der er sådan ret mange cyklister. Og så observerede vi i cirka en times tid, sådan nogenlunde myldretrafik. Ja, i vores proces, der har vi så også gjort os bevidste om, at det følger de her 4 guiding principles, som Blomberg beskriver. Her er den første, at vi simpelthen observerer vores subjekter i natural settings, as opposed to at man kunne simulere nogle forsøg manuelt. Herudover så har vi også haft en holistisk tilgang til det, i og med at det bygger videre på det med natural settings, at man skal observere de ene subjekter i konteksten, før man kan få de rigtige resultater frem. Derudover har vi også været bevidste om, at vi har været deskriptive frem for preskriptive. Vi har med, at vi ikke lavet nogle judgments, og dermed har vi ligesom subjekterne fået lov at handle på egen fri fod. Afslutningsvis så også det her med members point of view. Man kan sige, at vi har været på begrænset tidsperiode, så vi har ikke haft så meget til at kunne sætte os ind i situationen her, men nu kommer vi jo selv fra den her kontekst, der vi ligesom kan relatere til den, i og med at vi også selv er gængse cyklister. Så den har vi lidt fået lidt på alternativ vis. I forhold til observationsmetoder, jamen, der har vi jo, jeg ved ikke, man kunne se det på billedet før, men vi har sat os sådan en, hvad var det, 10-15 meter væk derfra, og prøvet så vidt som muligt bare at kun være observer participant. Men altså, som man også kan se på de her billeder, i og med at Benjamin har dokumenteret det og prøvet at få en masse billeder op, så bliver folk også bevidste om det. Og de bliver bevidste om, hvad de gør på cyklen. Der er for eksempel her med, og vi ved ikke, ja, vi befinder os på et tidspunkt, der befinder vi os i hvert fald længere over mod participant observer, i og med at Benjamin går rundt og fotograferer. Så vi er bevidste om det i hvert fald. Og det vi sådan observerede og så, der var tendenser, det er de her, som jeg har listet her. Hvis jeg går lidt dybere i det, så lader vi blandt andet mærke til, at folk lægger højre fod ned, når de stopper et lyskryds. Om det er på grund af højre hånd eller stabilitet og balance, det er vi ikke klar over, men vi så i hvert fald en stor tendens til det. Og så har vi også mærke til, hvis I så før, at banen til, man skal ud i krydset, den er delt op i 2. Venstre side, hvis man skal lige ud, og højre, hvis man skal til højre. Der var rigtig mange, som skulle til højre, men kørte i den bane til venstre. Det vil sige, at de er misvigende for trafikken, og kan derved faktisk forårsage stor forvirring i trafikken. Og vi så også, at folk rigtig gerne række hånden ud, hvis de skulle dreje. Det er vi selvfølgelig glade for at se. Men vi lader også mærke til, at hvis vi kigger på det her billede her, at de meget folk, der er foran de andre, de er meget opmærksomme på selve trafikken, mens dem bagved bliver lidt mere sådan, de stoler mere på dem, der er foran. Der er lidt sådan mindre observante for, hvordan trafikken agerer. Og derudover så vi også, at højre, det vi skal dreje til højre, giver man banen igen, de er mere tilbageholdende i forhold til dem, der skal lige ud, som de er observante på. Dem, der skal lige ud, de kører først, og dem her er os, der skal dreje til højre. Det er lidt mere, at vi venter på dem, der skal lige ud og køre forbi. Og til sidst så vi, at folk kører uden tune, når der er grønt. Det vil sige, at når der er grønt, kører de bare fremad, uden at lægge mærke til, om der er modkørende biler eller andre cyklister, som forbi. Ja, i og med, at vi har den her descriptive approach, så har vi også fået sådan en masse individuelle afvigelser fra nogle af de tendenser, vi har prøvet at finde frem. Der er sådan en tendens til, at folk gør en masse ting med hænderne, når de står stille og venter i lyskrydset. Og der er der altså mange sådan individuelle særheder. Der for kvinder gælder det generelt, at de løber ned i cykelkurven, og så åbner en taske, og så tjekker mobil og ned med mobilen igen og lukker tasken, inden de kører. Og der var nogle enkelte tilfælde, hvor det faktisk, hvor de kom sådan et par sekunder for sent ud, altså i forhold til, hvornår det blev grønt. Ja. Jamen, en anden sjov afvigelse, der også forekom, det var at det var stort set efter, vi havde sat os til at observere, at der kunne forekomme en lang kø simpelthen i venstre sving, eller lige udkørende banen. Og så kommer den her kvinde, cyklen om bagfra, der simpelthen vælger at smide sig i højresvingsbanen,
På trods af, at hun så i sin ende ikke skulle til at svinge til højre, så hun tog med en bare alle sammen indenom. Så på den måde så blev det, man siger, at det sejlede helt blanding til sin diskussion. Ja, altså vi erfarer ret hurtigt, at det var vildt svært at lade man konkludere lige så snart vi så noget. Ja. Planen var jo egentlig bare, at kun skulle observere og notere det bare, men lige så snart man fandt en eller anden afvigelse eller en tendens, så tænkte man, det gør de jo fordi den blev sådan virkelig, det var jo ret svært at holde sig fra. Det er i hvert fald det er oplagt at konkludere, når der er en kø, og de bagerste, de bliver mindre opmærksomme, så er det fordi de ved, at den forreste ligesom fungerer som trafiklys nu. Når den foran kører, så kan jeg også køre. Det skal man også bare passe på med at konkludere. Ja. Vi kan i hvert fald bare observere, at de begynder at flakke med blikket, og begynder at gøre nogle andre ting, hvor hvis der er flere bagved, end man er forrest i køen, så er det lige ud. Så kigger man på trafiklyset mere. Ja. En anden ting, vi også gjorde bevidst om, det var det her med, at vi skulle have en kvalitativ indfaldsvinkel til det. Og det er jo meget let at komme til at gå statistisk til værks, især når man sidder her og skal simpelthen observere adfærden for nogen, der egentlig gør det samme i så højt tilfælde. Så, men det prøvede vi alligevel, så ligesom at komme ind i det her og så studere de egentlig i helheden såvel som enkeltvis. Kommer til at sige, om det bare, jeg har sådan en teori om, hvorfor vi i dag ikke helt vidste, hvorfor man bruger højrefod, når man sådan, men jeg har bare sådan en teori om, at det for det første, altså tit så står du sådan inde mod sådan en vejkant, eller sådan kantsten, så der er kortere dernede, og så dem, der så måske ikke er nærmere, det er måske bare indlejer i deres vaner. Ja, det er jo ligefrem en del cykelstier i København, så har de faktisk sådan en til højre side. Præcis. Men er der andre spørgsmål? Jeg vil bare sige det samme, som jeg har sagt til de andre. I siger sådan et par gange, nævner I sådan, eller I siger sådan her, tendenser, vi prøvede sådan ligesom at se. Altså allerede der, ikke? Og så er I begyndt at køre ind. Ja, det ligger lidt i formlen. Og du nævnte også noget med, at jeg kan ikke huske, i hvilken forbindelse det var, men der var et eller andet, der ikke var blevet gjort helt ordentligt. Men I var selv cyklister, så derfor så var det fint. Men det er lige præcis det ikke er. Fordi netop det, I selv er cyklister, og det er skide, altså det lyder åndssvagt. Men så begynder du igen at have flere forudtaget ind om, når jeg er cyklist, så har jeg det på den her måde. Og det er ikke det, vi er interesseret i. Altså det kommer til at obstruere ens blik på verden. Så ja, men fedt er, at I sådan ligesom også begynder at reflektere, okay, hver gang vi ser det der, så begynder vi ligesom at tænke ud af den tangent, og man prøver ligesom at forstærke sit syn, eller man vil gerne se det, man ser. Fordi man gerne vil have noget ned. Ja, præcis, ikke? Og det er også mange gange det er pisse frustrerende det her, fordi man synes tit, så er der måske ikke rigtig noget sådan med kød på, og så begynder man ligesom bare sådan, jamen der skal også, altså, der må være et eller andet agtigt, ikke? Og så begynder man bare at lægge noget mening ind i konteksten mange gange også, ikke? Ja. Nå, vi skal videre i programmet. Tak skal du have.